Yeah! Vi har fået Christoffer i studiet, som vandt Robinson Ekspeditionen 2007. Og Christoffer, hvordan føles det at være vinder? Ja, altså det føles dejligt at være vinder. Altså, det er jo ikke hver dag, man lige vinder Robinson Ekspeditionen 2007. Det kan man faktisk kun én gang af mange gode grunde. Så det har været dejligt, ja. Jamen det er klart, ja. Selvfølgelig. Ja, men jeg hørte, du havde lidt skarpt forhold til en af pigerne derinde. Hvordan, hvem var det? Jeg har godt hørt ordet om det. Det var mig og Melissa. Vi havde lidt tæt forhold. Ja. Ude i stor flod og stor profil. Jeg var næsten helt min arm. Ej, et øje. Det var selvfølgelig, det var bare sjovt. Ja. Men altså, så det var lidt træk. Nå, det var også sådan en større. Jeg var også lidt mere. Altså, vi var også oppe på et stort bjerg på tidspunkt. Jeg var så tæt på at skubbe hende ud over kanten, men hun havde så fanget, så hun greb lige stor fat i en stor gren. Ja, men det er rigtig hyggeligt forhold. Det er alt sammen godt det hele, og I må have et lykkeligt liv.